Rullefald er en teknik, man bruger, når man skal lande fra højder, for at aftage noget af den belastning, der kan forekomme i landingen. Når man skal lære et rullefald, så find et godt underlag. Det kan være en græsplæne eller en sandkasse. Det kommer an på, hvad man lige har til rådighed. Start med at gå ned i benene. Bøj dig fremover. Placer hænderne frem for dig ud til siden. Rul over bagsiden af skulderen ned til den modsatte side af lænden, og land derefter på benene. En typisk fejl, mange laver, er, at de rammer med forsiden af skulderen i jorden. Her handler det om at rotere noget mere, så man i stedet ruller over bagsiden af skulderen. Andre laver en koldbøtte-lignende bevægelse, hvilket ikke er særlig sundt, da man ruller direkte over rygsøjlen. Når man har godt styr på teknikken, kan man prøve at lave et rullefald efter forskellige spring. For at rullefaldet skal være effektivt, er det vigtigt, at der er fremdrift i en spring, og at man ruller straks efter, at man får kontakt med jorden.